Vi skal begynde at holde øje nu. Fra nu af, så kan det ske, hvad øjeblik det skal være. Går du ikke lige over og banker på den? Skal jeg gøre det? Ja. Er det okay, Flemming? Ja, det kan du sagtens. Du skal ikke spørge ham om alting. Bare gør det. Der var sort skærm. Du kan se den her. Du ved, hvad der er sket med de kameraer der. Er det murbrokker, der ligger der? Det er døren, og det er vinduet. Det er fuldstændig væk rummet. Fuldstændig. Kæft, Jan. Hold da kæft. Der er du sindssyg, mand. Der er hul hele vejen igennem huset, Jan. Prøv at se det deroppe. Det hele er rykket ud. Fuldstændig. Fandme været smæk på, mand. Hold da kæft, mand. Det er sagtende vildt. Det er godt, man ikke sad på lokum der. Jeg ved ikke, om man skulle sige til folk, at det... Jeg ved ikke, om det er på sin plads egentlig at sige, at det er noget, man ikke skal prøve derhjemme, det her. Jeg synes, det er meget indlyst. Kæft, det er vildt. Nå, Lasse, vi kan sgu da sige, at vi sluttede af med et brag i dag. Vildt, det var det. Ja. Skal lige se herovre. Ja, vi ses. Kan du huske alle de der dejskraber, vi havde inde i skuffen? Hold kæft, en havefræser og dejskraber. Hey, hvad så? Så skal vi grille. Det bliver for svedigt. Og husk, at jeg har en sms-konkurrence. Ring ind og vise jer patter på 90204. Der er ikke nogen af dem, der ser det her program, der har patter. Åh, det er også fedt med det der gitter foran her. Har du lavet boogie engang? Altså, sådan nogle ting her kan jo godt tage mange timer, så man skal høre meget på hjemme. Man har haft et brav med en fest. Fik du nummeret på hende der på træbenet? Nu kunne du godt gå hen og blive eksplosiv. Yes! Tager det ikke mange minutter at rydde op efter en fest? Og fældtræer tager jo utrolig lang tid. Vi skal have noget dynamit i hullerne. Det er mig, der styrer festen. Janie vil også lege med! Der er spejlglat på Nysombanen, så vi sender kørende ud i røverhittet lige om lidt. Der er en af vaskemaskinerne, der er gået i stykker. Der står en anden mand, der en lokal gut, og siger, ja, det er kraftedeme også, de indvandrer med alt deres sæbe. Senere battler landets nye sjoveste talenter om den ærefuld hæder fra DM i Stand Up 2013.